Everton, de slår Arsenal i, igen, ikke en sådan sindssyg dominerende kamp. Jeg synes, Everton var sådan frisk på, at vi havde bolden, og vi prøvede at spille fodbold. Ja. Jeg vil dog sige, første halvleg, jeg tror aldrig nogensinde, jeg har været mere, jeg tror alle følelser kom ud, men jeg var stadig sådan tom indvendig. Men det var sådan vrede, skuffelse, på en måde trist over, det kunne lade sig gøre. Oh. Men William, der kan man sidde og joke alt, man ved. Men der var noget galt. Ja. Første halvleg, jeg har aldrig set noget lignende. Nej. Det var en spiller, der ikke havde lyst til at være der. Og der sad jeg og tænkte, hvad fanden er der lige, altså hvad der sket? Ja. Fordi det var lidt, han gik rundt i 45 minutter. Mm. Jeg forstår ikke, hvorfor han ikke blev skiftet ud. Nej, han spillede fuld tid. Ja. Og så er sådan lidt, altså ja, Peppe, han havde skud der røg til munden, men ellers, så, når han fik bolden, så prøvede han det mindste på et eller andet. Ja, du kan og, se, der er andet der, ja. Ja, og han fik også lidt selvtillid ekstra af skruingen. Det var fedt nok. William Wright, han har et skud på mål de sidste 11 kampe. Han har ikke skruet for os. Nej. Hvordan bliver han ved med at spille? Han har ikke spillet en god kamp for jer siden sin allerførste mod Fulham. Ja, præcis. Altså, jeg ved... Som virkelig bare på en billig begørsning. Jeg synes, den første halvleg for William, det er noget af det værste, jeg nogensinde har set. Ja, det var yngligt. Fuldstændig yngligt at se. Der var også de der statistikker med, at han havde 0 fuldendte driblinger, 0 taklinger, 0 alt, 0 skud, 0 indlæg, no, fuldført. William woke up hungry today. Ja. 0 shots on target, 0 dribbles. Det var så pinligt. Han var i mindst lidt bedre i anden halvleg, men... Ja. Det kunne jeg ikke rigtig sætte mig. Han havde en, William, hvor der han... Det var vist i anden halvleg, hvor han dribler ind og skyder på mål. Skal cross. Men jeg ved ikke, om den sådan... Han har ikke ramt mål, kan jeg. Nej, det var faktisk sjovt. Men jeg vil sige, William, ja, altså... Nu var vi inde på det først. Det er altså, det er virkelig bare I told you so. Men det er så også I told you so, som jeg overhovedet ikke har regnet med. Altså fordi, jeg havde sagt det der med William. Han er bare en spiller, du bliver frustreret over. Men han har god kamp i gang. Han er en humørspiller, og pt. Der han bare i dårlig humør. Men altså det, jeg har aldrig set noget lignende, selv fra Chelsea. Fordi det der var med William, det var, der var altid fight. Han var altid villig til at løbe for holdet, kæmpe hårdt, men der er ingenting. Altså, han ligner legit en spiller, der er færdig. Altså, jeg havde aldrig regnet med, at det ville blive så slemt, og jeg har faktisk virkelig undnærmet, fordi jeg har altid godt kunne lide William. Jeg har altid været virkelig stor fan af William. Og selvom man har været frustrerende. Men det gør faktisk virkelig ondt at se, at han er så shit. Yeah. Jeg ville ønske, han bare var shit sådan en gang imellem, og havde en god kamp en gang imellem, så vi ikke hatede på ham hele tiden. Men... Han er legit shit hver eneste gang. Hvordan bliver han ikke smidt af holdet? Jeg forstår det ikke. Og Arsenal, de er også uheldige, men også bare elendige. Ja. Men marginalerne mangler. Altså, som sagt, Calvert-Lewins hoved stod forbi, og så laver vi selvmål igen. Ja, præcis. Og så begår, altså, så har vi Pepe til at dække mine op. Ja. Hvor er logikken? Ja, det ved jeg ikke. Og det er lige efter en sindssyg redning for Leno. Man tænker, fyr, de scorer ikke. Og så går de op, og gør det igen. Ja. Og så... Igen, så har vi David Luiz på stolpen i anden halvleg. Jamen, vi er fandme heller ikke heldige. Jeg vil faktisk sige, at alt taget i betragtning, nu så jeg Nep, han skrev et tweet med det, hvor han skrev, at det var sådan en good performance. Ja, det, og det er jo ikke fordi, det nødvendigvis var en good performance. Så nej. Og Everton, det var tydeligt, at Everton ikke havde noget imod, som du også selv sagde, at vi var på bolden. Men jeg vil faktisk sige, det var ikke fordi, jeg sad og tænkte, ej, hvor var det ynkeligt, fordi I havde mulighederne. Ja. I var ikke ligefrem heldige, og det er også bare lidt typisk, når man er et hold, der er i krise, så har du heldet med dig. Ja, ja. Og det er altid, når det går godt for dig, så får du også alt heldet med dig. Really much. Men jeg vil sige, det var ikke fordi, jeg sad og følte, at det var sådan, wow, det her det er Arsenal, der er fuldstændig kollaps. Det her det var bare et Arsenal-hold, der mangler skarphed, mangler noget selvtillid, mangler at, altså, lige det sidste, fordi det er ikke fordi, altså, jeg troede, I ville blive kørt rundt. Nej, det gjorde vi sådan set ikke. Men jeg har dog et par spørgsmål her. Men vi tabte dog i sidste ende. Ja, men det får mig ind på det her, som er lille, bare lige for at få et lille klip ud af det. Også fordi der er rigtig mange, der skriver til mig sådan, yo, Crash, kan du ikke prøve at spørge JK, hvordan har det med Arsenal? Det er sådan lidt, altså, det tror jeg, folk er klar over. Men der er faktisk nogle spændende ting, jeg godt vil høre. Overordnet set. Yeah. Hvis du var Arsenal-træner, hvis du var coach, eller det kan også være direktør, det er fuldstændig ligegyldigt. Hvis du bare havde en eller anden måde for at have noget magt i Arsenal. Vil jeg gerne høre, hvad du vil gøre. Jeg havde fyret hele lortet. Okay. Jeg vil dog sige, først og fremmest, hvis du var træner, hvordan vil du stille op? Hvis alle spillere var fedt. Altså, må jeg lige sige, om jeg vil sælge først? Ja, kom. Fyr. Hvad vil du sælge? Bellerin. Ja. Rob Holding. Mm-hmm. Mustafi. Forsvarsspillerne. Kolasinac. Oh, flere forsvarsspillere. Granit Xhaka. Du lige solgt en firebakkæde her. Jamen, jeg starter ned bagfra. Okay, far. Xhaka, ja. Granit Xhaka, ja. Jeg beholder El Nini, Ceballos tilbage. Jeg har ikke flere fingre.
Lacazette, Willian. Oh, Lacazette. Ja, desværre. Wow. Like a new signing. Det er kraftigt svært at sige. Og Sokratis også. Jeg burde nok også smide Øsje lige noget. Men det ved jeg ikke rigtig, om jeg har lyst til. Bare fordi, det er jo ikke sikkert, at vi hører noget ind, der kan erstatte ham. Nej. Det er i hvert fald sådan lige det første, der skal væk, og jeg er sikkert en Ketia på udlån i 6 år. og så tror jeg også, at vi vil være der. Så måske hive Torreira og Guendouzi ind og se, hvad de kan. Okay. Det ved jeg ikke. Igen? Ja. Men nej, hvis jeg helt ærligt, starte ned bagfra, så skal vi have Bernd Leno på mål. Og han gør det godt, der er selvtillid. Ja, ja, han er sikker. Vi skal køre 4 i forsvaret, okay, når vi har Thomas Partey. Ja. Jeg føler ikke, det nytter at køre 4, altså en tomands midtbane, med kun 2 centerbacks bagved, når vi ikke har Thomas Partey. Nej, nej, enig. PT, der forsvarer vi så også med 5. Så han gør sådan set, det vil jeg også, vi gør. Mm. Så vi har Kieran Tierney, Ainsley Mendy-Niles, Saliba og Gabriel. Ja. Jeg er ligeglad. Jeg vil se Saliba. Nu laver Holding selvmål. Mustafi, han er lort. Ja. David Luiz kan ikke lide Arteta. De snakker ikke sammen. Okay. Sokratis er ikke udtaget til Premier League. Tror du, David Luiz, der er muldvarpen? Ej, jeg tror, han er professionel til. Okay, fair. Jeg kan forestille mig, det er sådan en eller anden ungdoms U19 spiller, der kommer fra Brasilien eller sådan noget. Okay. Som snakker godt med David Luiz eller sådan. Ja, jeg ved det ikke. Martinelli, nej. og så har vi en tomands midtbane bestående af Thomas Partey. Hvad? Hvem sætter til forsvar igen? Saliba og Gabriel. Og hvad med Tierney og Ainsley? Okay, ja. Tomands midtbane bestående af Thomas Partey og Matteo Guendouzi. Mm-hmm. Offensiv midt Özil, ja, eller Christian Eriksen, mm-hmm, eller Buendia. Skud Buendia. Ja, god, ja, shout. Bukayo Saka på venstre kant. Mm-hmm. Med Pepe på højre og Aubameyang i midten. Ja. Og så vil jeg køre holdpres, fordi det fatter de ikke en ting. Men det er fordi de ikke kæmper for træneren. Ja, okay. Så de løber ikke. Så der skal bare presses. Mm. Altid pres. Vind anden boldene. Og det er Thomas Partey, han gør. Ja. Det er han god til. Og så vil jeg gøre det, at når vi angriber, så skal vi få Pepe ind omkring kanten af feltet. Hvis vi siger, at det her det er feltet, ja, så skal han stå her. Mm. Og så skal vi have Bellerin her i overlap. Så han kan ligge på den her side. Og så har vi CM, der sådan skubber. Nej, Ainsley. Fuck, ja, Ballerin. Okay. Ainsley, der kommer herud i overlap. Og Pepe, der kan trække ind. Modsat, der har vi Saka, der trækker ind med Ainsley i overlap. Ja. Auber, der ligger her. Mens vi har den anden CM. Det behøves ikke nødvendigvis at gå en douche. Der også fylder i feltet. Partey, der fylder i feltet. Mm. Og så igen Tieren. Buendia, Eriksen, Özil. Hvem end det er. Og så ligge her kanten af feltet. Altid fyldt folk i feltet. Okay. Få baksene med. Overlap. Cutback. Få kanterne ind. Pepe ind. Skyd. Rebound. Og så videre. Okay. Med et godt holdpres. Ja. Forsvarslinje, der står på midterlinjen. Altid klar til at skubbe op. De er ikke de hurtigste, så det er et sats. Men det virker for... Det virker for folk som Fulham, der har Joachim Andersen. Ja. Det virker for Jannik Vestergaard. Ja, det er rigtigt. Det er sådan noget, man skal køre. Ja. Og det er jo ikke fordi, at Gabriel og Saliba er langsomste. Nej, de er kloge jo. Ja, præcis. De er kloge fodboldspillere. Ja. Ja, kør bolden rundt, hvis den er brug for det. Løb i mønstre. Det, fordi Pepe trækker ind, og Ainsley løber ned her, så kan Ainsley godt løbe tilbage, og få Pepe ud, få Pepe ind, og så få bolden dybt, og igen cutback. Okay. Altid har Auba klar herinde i området. Og det er også et system, Eddie han fungerer bedre i. Og Laka, så er der altid muligheder. Så kan Auba på sin tælles pelikant, okay, og så kan Auba søge ind, 2 angriber, Tierney op som kant, med 2 angriber og Pepe her. Så er der nærmest 4 på stribe. Okay. Det er sådan, jeg vil gøre. Ja, okay. Spændende. Det er sjovt, fordi det var sådan lidt min næste spørgsmål, var, hvad du ville hive ind, men du var vel lidt inde på det der. Jeg vil hive en offensiv midt. Ja. Jeg vil hive Buendia eller Christian Eriksen. Jeg vil gerne have fået ham, der er Szoboszlai. Ja, det kunne også være sygt. Ja. Og så ved jeg ikke, om der er nogen oplagt, der er ude og glemmer. Hvad mener han? Altså, skal vi have en forsvarsspiller? Eller er Saliba Gabriel? Saliba, han er løsningen. Okay. Han var bedre end for Forna sidste år, for Forna han er fast i Leicester. Ja. Så Saliba 100% løsning. Forsvaret er ikke problemet. Han er ikke Fofana. Er den hed? Det er faktisk selv i tvivl. Jo, Fofana jo. Eller er det Fofana? Fofana, det er den, altså Fofana, det var den der gamle elektronikshop. Ja, det gør jeg. Jeg ved det ikke. Fofana, det er også ligegyldigt. Men ja, okay. Og så, ja, så skal Thomas bare til bare blive klar, og så må han spille med, om det er Lenny Ceballos, eller det skal bare ikke være Granit Xhaka. Ja. Eller Guendouzi, eller Lucas Torreira, hvad end der skulle ske. Det går så spændende nok. Tror du dog, at Ainsley er god nok højre bakken? Ja, jeg er ikke i tvivl. Okay, så du vil ikke have en ny ind der? Overhovedet ikke. Også fordi, jo, hvis man kunne få Max Aarons i Norwich. Okay.
så vil jeg gerne. Ja. Lidt dobbelt scoop i Norwich med Buendia og McTavish, så vil jeg gerne. Men ellers så ved jeg, at højre bak, de koster. Altså Bellerin, han har en værdi af 25-35 millioner. Det er svildt. Hvordan fanden? Han kan ikke tage et fucking indkast. Nej. Altså, så jeg kan ikke forestille mig, hvor dyre højre bak, de er. Og så er det bare sådan, okay. Anesley, han ved, hvad det betyder at spille for klubben. Og det føler jeg, der er så mange, der ikke gør. De er ikke for sjovt de dårligste PT. Det er Bellerin, det er Holding, det er Xhaka. Ja. Det er sådan, det er de tre, der var her under vinger, sammen med Özil. Og Özil får ikke lov at spille. Ja. Og han var også, ham, folk sagde, var den ringe. De var her under vinger, og så også under Emery. Ja. Og nu er de her stadig. Så bare få det ud. Få Xhaka ud. Bellerin ud. Alt det der. Alt det der deadweight. Der er også virkelig meget af det. Problemet var det svært at komme af med. Ja, det er det virkelig. Fordi Kolasinac var jo basically skiftet til Leverkusen. Sokratis var basically skiftet til Napoli. Ja. Xhaka var nærmest på vej tilbage til Bundesligaen. Men det er bare svært med covid og så videre. Ja, jeg er også ret nok også lønningerne. Altså på ting som William. Altså hvordan, hvem vil have William? Det der er ikke nogen altså, præcis. Så jeg ved ikke, om det var nok smart for dig, Klaus. Jeg har lige den aller sidste. Pøsikker at være så lang. Men hvis du sad i som executive chef der i Arsenal bestyrelsen og sagde, det er der, altså du tager på aftrækkeren, hvis det er, at der skal fyres nogen. Hvor lang tid vil du give Arteta? Det kommer bare ind på resultaterne. Okay. Fordi altså jeg har det sådan, jeg vil hellere fyre hele truppen, end jeg vil fyre Arteta. Okay. Men problemet er, hvis vi står til nedrykning, så er vi jo tvunget til det. Ja. Vi kan bare ikke engang hive Sam Allardyce ind til at redde os længere, han har taget til West Bromwich. Det er true, så jeg ved ikke rigtig, hvad man skulle gøre. Pulis. Åh oh, nej. Ej, ikke. Det ville være memes, dog. Jeg ved det sådan set ikke. Okay. Jeg må dog sige, altså, hvis det stod til mig, så jeg gav ham altså, minimum hele sæsonen. Okay. Problemet er bare, hvis vi ligger til nedrykning, og spillerne nærmest bare striker til træning, fordi det er nogle kæmpe tabere alle sammen. Ja. Så hvad skal man gøre? Du kan ikke fyre truppen. Nej, det er så det. Der er ikke noget at gøre. Det er derfor, det er så dårlig en situation. Jamen, du kan ikke redde den, hvis jeg tætter først og tabt omklædningsrummet. Så for mig, hele sæsonen. Men det syge er, at fordi Arsenal-spillerne er så forkælet, og nogle kæmpe tabere alle sammen, så er det spillerne, der bestemmer. Så er det faktisk, ja. Det er dem, der bestemmer. De bestemte, at Emery han skal ud. Ja. Og Özil er så populær, Sokratis er populær, de er ikke udtaget. Derfor er Arteta upopulær. Saliba populær hos franskmændene, får ikke lov at spille. Arteta upopulær. Altså, det er en lort situation. Det er en lort situation, altså, at Arteta, jeg synes, han fortjener bedre. Ja. Det gør, at han ikke er klar til opgaven. Men jeg synes ikke, det er ham, der er problemet. Fair. Selvom jeg ikke forstår taktikkerne til tider med indlæg. Okay. Det forstår jeg heller ikke overhovedet. Nej, men det kan heller ikke passe til hans taktik, jo. Nej. Men ja, det var mit take på Arsenal. Fair, nice, ja. Yeah.